Hej og velkommen til den her video. I dag er det onsdag den 16. juli, og jeg har fået spist morgenmad og lukket hesten ud. I dag skal der ske en masse spændende ting. Det skulle egentlig have været totalt lorte hver dag, men det har de skubbet til i morgen, så det vil jeg lige udnytte og få reddet en tur på Aladdin. Aladdin og jeg, vi har haft en lidt øvetur her de sidste 2 gange. Det er ikke rigtig noget, jeg lige har snakket om, for det har gjort mig lidt irriteret over, at vi lige var kommet rigtig godt i gang, og så havde han en rigtig dårlig oplevelse på en tur med en dame, som stod og råbte af os, og det var han rigtig utryg ved. Det har så også bare gjort, at de sidste par gange, jeg ligesom har været på tur med ham, der har han ikke ville gå frem, han har ville vende om, han har ikke synes det var sjovt, og han har virkelig bare været totalt no-go for det. Så vi har lavet en masse jordtræning og lige haft hygget lidt her den sidste uges tid. Og nu er det en uge siden vi sidst var på tur, så jeg vil prøve at ride en tur igen i dag, og bare ride en kort tur uden nogen forventninger. Og så ser vi om ikke, at det går godt. Det har også været rigtig varmt jo, så vi må lige se, hvordan han tager det. Fordi i dag, der blæser det ret meget, og det er dejligt køligt, så jeg tror måske godt, han kunne have lidt mere energi. Han er også blevet sat op i foder, fordi han nemlig var meget træt på grund af det skiftende vejr, så han har fået en ordentlig B-vitaminkur, og han har fået noget mere foder til sin krop, så han har noget protein ligesom at brænde af, så han har noget energi i kroppen. Så vi må se, om ikke det bliver en dejlig tur i dag. Vi rider kun en lille omkring 2 kilometers ned til Gadekarret og rider rundt. Jeg tænker at tage mit GoPro på, så vi kan få lidt video. Jeg vil egentlig bare få skiftet tøj fra mit nattøj, og så få hoppet ud i stallen og strillet og sadlet op, og så tager vi på tur. Step by step, I don't trace lines. Built my world in undefined. Took the long way just to feel what it means to make it real. No flashing sign. Still I move, still I climb. They got plans, I got peace. Found my flow when I release. No map needed, I know the way. Every wrong turn still got me here today. I don't need a signal, don't need the past. Oh, I go slow, but I'm built to last. Some right rules on broken glass, but I let daylight cut the path. Don't need fame, don't need speed, just a little light and a steady beat. No map needed, I know the way. Every wrong turn still got me here today. I don't need a signal, don't need the past. Oh, I go slow, but I'm built to last. Built to last. Built to last. I walk by, feel, not fear. I drive with both hands clear. They chase signs, I chase sky, and I'm still rising. Don't ask why. No map needed, I know the way. Not lost, just living in a better delay. I don't follow, I let it unfold. This is my road, watch it glow.
så har Aladdin og jeg været på tur. Det gik super godt. Det var en dejlig tur. Det gik godt fremad. Jeg havde lige et par små punkter, hvor han prøvede at vende om, men det var ingenting i forhold til de ture, vi lige har været udenpå. Jeg har fået en flot hjelmstreg her, fordi det var en lille smule varmt. Men vi kom ud på næsten 3 kilometer. Så næsten 3 kilometer, og det var vi godt og vel en halv time om, cirka 35 minutter. Og det er super dejligt. Jeg havde ingen forventninger til pacen, jeg havde ingen forventninger til tempoet, jeg havde ingen forventning til ham sådan rigtig andet, end han bare skulle gå fremad. Jeg tror bare gerne, at Aladdin han vil have en lidt blandet uge, sådan så vi ikke kun rider ture, men vi også laver noget jordtræning og noget targettræning og noget miljøtræning. Så jeg vil få lavet nogle ugeplaner, vi kan hive frem i. Det synes jeg er nemmest for mig selv, at jeg ved, at jeg bare kan hive en ugeplan ud fra skuffen, og så har jeg nogle idéer til, hvordan en uge kunne se ud, og så kan jeg skræddersy den til hver uge. Som I kan se i baggrunden, så er Aladdin jo godt i gang med at spise mashi nu. Det har jeg også lige nyt et klip af. Og så håber jeg noget GoPro-videoen. Jeg havde taget det på min hjelm i dag, så jeg har ikke rigtig kunne se, hvor jeg filmede, så jeg håber, det har været nogle okay klip. Jeg skifter jo GoPro, så snart jeg har kunnet spare op til det. Jeg er godt på vej. Jeg mangler lige et par tusind kroner, og så er jeg der. Og så køber jeg et GoPro, hvor jeg kan kigge på min telefon og se, hvad jeg filmer. For det, jeg har, det er et GoPro Hero 3. Er fra 16. Så det er gammelt, og jeg kan ikke se, hvad jeg filmer. Der er ikke nogen app til den. Jeg skal igennem 30 kabler for at få videoerne overført. Så det er nok på tide, at jeg snart investerer i noget nyt udstyr. Samtidig med det, så har jeg fundet min mikrofon nu, som jeg også er ved at spare op til, inden jeg kan få det købt. Jeg troede, det var meget billigere mikrofoner. Men den mikrofon, jeg gerne vil have, kan jeg lige så godt købe fra start af, så jeg ligesom investerer lidt i det her YouTube, i stedet for bare at købe en lille mikrofon, som måske ikke er særlig god. Alt i alt, god tur, i gang med at spare op til de forskellige ting, så jeg kan lave endnu bedre videoer til jer. Men jeg vil lige få ordnet Aladdin færdig, lige få renset hans hår og lige få ham børstet over min stril, og så kan han komme på fold igen. Tror jeg vil gå ind og sidde lidt, lige slappe lidt af, lige få clearet mit hoved lidt, læse lidt i en bog. Så går jeg ud og laver lidt med Bill senere, og så kan jeg lige sidde og tænke lidt over, hvad jeg vil lave med ham. Min plan med Bill var egentlig, at jeg ville have ude og køre med ham, men de har lovet ret meget regnvejr, så jeg tør ikke rigtig køre afsted, hvis nu det ender med at skulle stå nede i stænger ude i den skov, jeg havde tænkt, vi skulle køre ud i. Det bliver rykket til en anden dag, og så må vi jo se, om vi kan køre med ham i løbet af ugen. Fredag har de lovet ret godt vejr, så det kan være, at jeg kører med ham der i stedet for. Så jeg vil bare lige finde ud af, hvad jeg laver med Bill, om jeg lige laver lidt sadeltræning, for vi er ved at træne det her med at få sadel på ryggen. Den har han været rigtig ked af at få på, fordi han har haft nogle dårlige oplevelser med den førhen. Så det skal vi lige have trænet. Så jeg tror faktisk bare, det er det, vi gør med noget sadeltræning i dag, eller noget miljøtræning. Vi må lige se, hvad jeg finder på, og hvad vejret siger, fordi at de har lovet regn her fra klokken 10 af, og klokken den er 9:53, så det skulle komme. Så jeg vil få ordnet Aladdin, og så vil jeg lukke ham på fold igen. Jeg er ikke gået ind endnu, fordi da jeg kommer ud på fold, så står der sådan en lille mus her og spørger, om ikke han ikke også må komme med ind, og det må han jo selvfølgelig godt. Så jeg har lige taget Nipse ind, så ham vil jeg lige få strilet og ordnet lidt. Hello, people. Klokken er blevet 1, og jeg er lige på vej på værksted med min bil. Jeg havde en lille upser her den ene dag, da min mor var ude at køre i den, hvor den simpelthen skrev fejl i hele maskineriet og ikke ville køre, og endte med at måtte blive fragtet hjem fra en resteplads. Så jeg er lige på vej ud for at få tjekket resten igennem, for den er lige blevet lavet, så nu fejler den ikke noget mere. Men i alt det her show, så faldt mit bakspejl ned. Så jeg har ikke noget bakspejl i den lige nu, og jeg har ikke kørt i den i 3 dage, fordi jeg ikke har noget bakspejl, og du må ikke købe en bakspejl. Jeg er lige på vej ned nu for at få det lavet, og så når jeg har gjort det, så vil jeg lige få ordnet Bill, og lige få trænet lidt sadeltræning med ham. Jeg blev så træt, da jeg kom ind efter at have ordnet Nipse. Jeg sad nærmest og sov på sofaen, så jeg tillod mig selv lige at holde en god 1,5 times pause. Få noget frokost og se noget serie, læse lidt i min bog, lige detox lidt, så jeg lige havde god vibes, når jeg skulle ud til Bill. Jeg kører til mekanikeren, og så vender jeg tilbage, når jeg er kommet hjem.
og træner med Bill. Stepping out, sun feels lush. No calls, no stress. Just good shoes and a little finesse. Feet tap, sky's blue. Så er klokken blevet 2, og jeg har fået muget. Hestene de var lige på græs, da jeg kom hjem, så jeg valgte at muge, inden at jeg tager Bill ind nu her. De er kommet ud fra græs, og Bill han har stået en halv time lige og fordøjet, så jeg vil få taget ham ind og få ham strilet. Og så vil jeg lægge en sadel på ham og se, hvad han siger til det. Senere i dag, der skal jeg ned til min nabo lige at lancere hendes heste. Det har jeg lovet at gøre, mens at hun ikke er hjemme. Det vil jeg få gjort senere også. Der er masser af heste i den her vlog. Så jeg vil nu prøve at smide underlag og sadel på Bill. Se, hvad han siger til det. Enten reagerer han som sidst med, at det har han bare slet ikke lyst til. Og ellers så er han ligesom første gang jeg trænede det, at det kan vi da godt gøre. Der på det, og ellers så tager vi det bare som en træning. I don't freeze, I just float where I feel free. Oh, keep it moving, that's my way. One small step makes the whole day. Wow, hvor er du dygtig! Hold da op! Wow! Flot! Den bullerfis! Er du dygtig? Det var jeg ikke klar på, det der. Jeg ved ikke, jeg er speechless. Så jeg ved ikke lige helt, hvad der skete der. Til dem, der ikke følger med på min Instagram, så har jeg ikke reddet Bill i godt og vel 2 år, fordi han har været rigtig ked af at have sadel på. Han har været rigtig ked af at skulle arbejde med sadlen. Bill har førhen haft et meget stort nej tak ved at sparke ud efter dig, så han siger meget prompte, det har jeg ikke lyst til, ved at løfte benet og ligesom true dig med at sige nej tak. Og det respekterer jeg jo ved at gå væk med sadlen, men det er også bare noget, han skal have trænet ved, at den her sadel altså ikke gør ham noget. Og jeg ved ikke, hvad der skete. Vi har holdt en lille pause, så han lige kunne falde i, at der ikke var sket noget. Jeg lige kunne falde i, at der ikke var sket noget. Alt var okay. Og så havde jeg bare en følelse af, at jeg lige skulle prøve en gang til. Lige tage 5 minutter til. Og det gjorde jeg. Og jeg nåede ikke engang at tage 5 minutter, fordi han sagde ikke engang nej. Jeg kunne bare få lov at lægge sadlen på ham. Det er en kæmpe milepæl. Altså virkelig en kæmpe milepæl. Det er en kæmpe milepæl. Jeg har ikke haft den her sadel på Bill siden august 23. Men jeg har været op på ham sidste sommer, og har ikke rigtig været op på ham siden september sidste år, fordi at jeg har været opereret sådan lidt, og ville gerne op på ham igen, men er ved at træne nogle stabile ting, for jeg har ikke travlt med at skulle op på ham. Men det er fuldstændig... Jeg kan slet ikke, at han lige har givet mig en kæmpe milepæl, jeg har kæmpet for i næsten 2 år med at få den sadel på ham, hvor han bare er helt tryg. Og han gjorde det så godt. Jeg er så stolt af ham, og nu har han fået hø, og han får lov at få en pause, han får lov til at tænke alle de her ting igennem, han har haft, og så sidder jeg bare lige lidt ude på folden lige nu, så lidt med ham, fortæller ham, han gjorde det rigtig godt, og nu får han så ro. Han står og nyder sin hø, og står og tænker lidt, og står og slapper lidt, og det er bare, det er helt vildt. Jeg er så glad, og jeg er så positivt overrasket over, at han bare var med på lejen. Det er så fedt. Det er så fedt. Vi er langt fra i mål, men det er en kæmpe milepæl. Og jeg er så glad for, at jeg kunne dele den med jer. Men når det så er sagt, så vil jeg lige få ryddet op efter vores mega succesfulde træning. Det er så fedt. Og så vil jeg få ladt kameraet op, og så vender jeg tilbage senere, når jeg kører ned til min nabo for at lancere heste dernede. Så har jeg lige været hoppet på cyklen og er kommet ned til min skønne nabo og hendes dejlige broheste. Jeg skal nemlig lige lancere dem. I dag er det kun den ene, og i morgen er det så dem begge to. Hentede Jack ind, som han hedder, lige få ham strilet og børstet, og så vil jeg få lanceret ham. Let the rhythm take control. Small step
så er jeg lige ved at gå Jack varm. Det er dejligt køligt hernede. Så jeg tror Jack han nyder, at vi har ventet til nu, fordi det har været ret varmt her i dag. Og nu går jeg lige med ham i 5-10 minutter, og så longerer vi lige en kvarter, 20 minutter. Jack han skal nemlig til DM, lige så snart hans rytter kommer hjem fra ferie. Så han skal lige holdes lidt i gang, så ikke han kommer helt ud af kondi. Don't need perfect, don't need loud. Just a pocket I can live in now. I move with light, I move with sound, and every step keeps me unbound. Keep it moving light and slow. Så har jeg longeret Jack. Vi tog bare lige en let kvarter, da jeg ikke har longeret ham før, så får vi lige begge to fandt ud af, hvordan hinanden var, så tog vi bare lige et kvarter, og han var så dygtig. Han er så nem at longere, han er virkelig en flink hest. Vi lige en runde rundt i sådan et lille spor, der er her. Jeg ved ikke, hvor lang den er, men 500-800 meter vil jeg tro. Og så, ja, kan Jack komme ind og lige blive bastet over, og så kan han komme på fod igen. I don't chase, I don't freeze, I just float where